jeg hedder Iben Jejle, og jeg har øh, fortalt min livshistorie til Esben Strunk. Det er der kommet en bog ud af, den hedder En gylden kogprop. Øh, det er min livshistorie, hvor jeg fortæller om min karriere som skuespiller og som privatperson. Forældre til nogen. Øh, jeg har selv indlæst den, og øh, du kan lytte til den på Mofibo.